Hej. Går det bedre? Ja, det går meget bedre nu. Det ser ud til at komme ned i vandet. Hvad er det for noget? Jeg ved ikke, hvad det er med mig. Det er bare... Jeg skal hjælpe dig. Herre, fjerne dette fra meg. Frels meg fra disse tankene. Dette går ikke. Det her, det handler om noe som er mye større enn oss. Да, ну и это нормально.